En lille hurtig briefing her fra Svalbard, hvor vi skal til at dykke. Vi har et lille filmprojekt kørende her, lige om lidt så skal vi have en person ud at dykke under et isbjerg. Og vi har allerede været ude og placere en masse kameraer. Og med lidt held, så får vi også hele TV-holdet til at være klart. Og får nogle tørlagter på og kommer afsted. Men imens, så tror jeg lige, at jeg vil stå og nyde udsigten lidt. Og kan I også kigge her. Det er sgu ikke så dårligt.